Jeg hedder Rasmus, og jeg er partner i Lead. Jeg er cand.mag i læring og forandringsprocesser, og oprindeligt er jeg uddannet officer i Beredskabsstyrelsen. Jeg har også arbejdet som HR-udviklingschef, så jeg har en bred ledelses- og udviklingskarriere bag mig. I Lead arbejder jeg blandt andet med talentudvikling. Talentudvikling står højt på mange organisationers ønskeliste, og jeg hjælper med at designe og afvikle talentudviklingsprogrammer. Leder- og ledergruppeudvikling er en af vores kerneydelser. Jeg følger og udvikler en lang række ledergrupper og enkelte ledere og hjælper dem i deres karriere. Derudover har jeg hjulpet en lang række virksomheder og organisationer med at sætte ord på deres ledelse. Vi har udviklet ledelsesgrundlag, som netop præciserer, hvad er forventningerne til ledelse og den ledelseskultur. Og vi har hjulpet organisationerne med at implementere de grundlag i deres daglige praksis. Hvis det har interesse for dig, så er du meget velkommen til at tage kontakt til mig.